de der sidder hjemme og ønsker at begynde i skole, men det må jo ikke regeringen, fordi de ikke kan stole. Yes, meget godt. Og du kører på sammen. Du kører på sammen. Jeg vil prøve at sige til mig, at du vil gerne køre det hurtigt. Det passer ikke hurtigt. Du flyder på den måde, du gør det nu, så du fylder beatet. Tak. Ikke? Meget fedt. Man vil gerne køre den for sidst, så gør det. Ja. Ja. Du siger, du laver penge, OFC bare lad være. Du spiller spil, du ikke kan spille, OFC bare lad være. Du burde sætte dig ned og til, OFC bare lad være. Hvor er ærligheden hen, OFC bare lad være. OFC bare lad være, OFC bare lad være. Du burde ikke gøre det her, så drop din tomme snak. Du burde ikke gøre det her, så drop din tomme snak. Fed at gøre det, så kom og gør det. Fed iskold. Ja, Rico. De blev mig om at give dem bars, som om at det var svært for mig. Men der er så mange ting i livet, de kunne lære fra os. Vi prøvede det, du ved det bare sådan. Kom igen. I sig selv professional rapper, det kan gå galt for os, hva'? De bør mig om at give dem bars, som om at det var svært for mig. Men der er så mange ting i livet, de kunne lære fra os. Vi berørte det, du ved det sådan her, makker. Lad mig forklare på viden, ingen hver partner. Der er ingen her, der kan belære os, når vi først er startet. Vi er sammenflettet til at give de andre rapper sparket. Ja, jeg ved ikke, Nico. Kan du se, på det her, jeg ser på ligesom Hans. Du ser, hvordan han putter energi på det. Han er helt inde i det, han føler det. Man kan se det, han føler, han sikrer det, han siger, han mener det. Så lige meget om han arbejder det, der for os alle, men han mener hans tekst, det godt. Ligesom jeg siger med Sean, han har følelse i det. Man kører på de ord, han siger, og de ord, han siger, der er følelse i det. Ikke? Og det er det, der skal betyde på de her tekster. Ikke? Næste. Ja. For mange år på branchen, for det har jeg tjent. Jeg har gået distancen end mere end hvad der lægges. Hvor der lå du relevant, fuck it up, first place. Du er god til at rime, men jeg er bare et based. Vi er over på scenen, fuck it, gør det chase. Det er ikke engang huske det shit. Det passer til mig. For nu ligger bare nøgler, og det knækker knæet, derfor tror jeg, min status bliver kun noget højere. Det bliver mig i føjer, selvom jeg ikke er meget højere. Er det mig der står jeg, i sku der bliver mega løjer. Sluk for dine papgøjer. You need a machine gun. Man kan høre på Dan, han er old school. Kan man høre? Han er ældre, man kan også høre, at hans rim de er mere old school. Men det er fedt, for han ligger stadig på bilsen. Takterne. Husk det, drenge. Det er så vigtigt med de takter, det er så vigtigt med jeres energi. Hvis ikke har energi, og det takter, så kommer jeg ikke til at rappe på mål. For så kommer jeg til at lyde sådan, det er roligt vildt. Ikke? Lidt. Føler mig skidt, når der er nogen, der mobber mig. Energien. Føler mig skidt, når der er nogen, der mobber mig. Energien og mikrofonen. Føler mig skidt, når der er nogen, der mobber mig. Min egen ting, så prøv at se. Det kommer. Vi øver om tak igen. Okay. Er du mig? Hvad skal jeg sige? Hvad fanden skal jeg tage? Ja. Den. I wanna play the game, dirty shitty, then they fucking lie. You rolling for the skies, it's up, rolling eyes, my flow so sweet and tight, and you's the one who look alike. Hating on my game, cause the king's on the fucking mic, ripping everything like the music gotta feel right. Even through the dark night, I pray for your love, right? Spending all my dirty life on this music, on my rhymes, writing for my peeps and the shorties all around me. Bounce G, keep your head up, now remind me, I do it for my people and I do it for the love, yeah. I don't give a damn shit, cause this they can't mess with. Even though they're impressive, this shit is for my princess, aiming for the riches, yeah. And she don't care, she got everything right here, hell fucking yeah.
I rock. I eat mics and MCs, I put out his check, please. Lyrical manners when I get on it, I'm brutally honest. Never doubt the vocal with the flows or the sonics. I never stop, unless my shoes are tight. And then I never tire. In my line of work, it ain't quiet. Just trying to get on Forbes, I'm trying to get on Forbes. Okay, shawty, well just always sit down. I heard you don't like them brothers always talking about fashion. If I spot him at the store, I might unload the magazine for the show. I'm the dude who say hip-hop is changing thugs, blowing money in the club and start dealing drugs, right? In that case, you wanna tag along. Can't live rap alone, word is born, I put it on. Så har vi en gang til. Den sidste. Lidt op. Sidste gang. Klar. Jeg vil gerne have, at I går ind i midten. Vi prøver at gå ind i midten.